fra Sydamerika, hvor de ligger og svømmer rundt nede i Amazonasfloden. Og arapaimaer, det er faktisk den største ferskvandsfisk i verden. Sådan en fisk her, den kan blive 3 meter lang, og så kan den komme op og veje 150 kilo. Så det bliver altså en kæmpe stor fisk. Og det er en rovfisk, så den spiser kød, og det kan vi også se på den, skal have spise i dag. De skal have de her små fisk, og det minder også om det, de spiser ude i naturen. Der spiser de nemlig også fisk, og små krabstyr, hvad de nu kan finde nede i vandet. Men rent faktisk, så kan de også snuppe en fugl i byerne af, hvis de kan komme til det. Så en fugle, der er nede og tager en svømmetur nede i vandet og nede og få en tår vand, det kan de altså også godt spise, de her arapaimaer. De kan sagtens spise fugle. Men de ser sultne ud, så skal vi ikke prøve at se, om de er med på at få lidt at spise. Det var de vist. De var helt klar på at få noget at spise, og jeg glemte lige at sige, at hvis man ikke har lyst til at blive våd, så er det måske godt lige at holde en afstand her. Det er jeg meget ked af. Var det slemt? Var det slemt? Var der nogen, der fik det dog? Ja, det var. Awesome! Men det kan altså godt sprøjte en del af de her fisk, de spiser. Det er jeg ked af. Man kan altså godt blive lidt forskrækket, når man pludselig får vådt og koldt vand på sig. Men i hvert fald så kan man godt sprøjte en del, når de spiser de her fisk, fordi de har faktisk ikke rigtig nogen tænder. Men til gengæld, så gør de det, at de suger maden ind i munden, og det går rigtig, rigtig hurtigt. De laver simpelthen et kæmpe undertryk ind i munden ved hjælp af deres store gælder. Det svarer lidt til, hvis vi gør sådan her. Sådan. Og så bare meget mere kraftfuldt selvfølgelig. Så de suger simpelthen maden ind i munden. Vi lige prøver at se, om den lille her. Ja, den var hurtig. Jeg ved ikke, om I lige så den. Der er også en arapaima her. Vi har de 2 store arapaimaer, og så har vi altså også en, som er lidt mindre. Den kommer der. Og det er altså rigtig godt, hvis den også får lidt at spise. Og det gjorde den lige nu, så det er super godt. Den er nemlig lige ved at lære, at det er herovre ved roden, de får mad at spise. Ja. Og det er faktisk, det er sådan lidt en ny fisk, kan man godt sige. Den er lige kommet ind i Googlen her i sommerferien. Den er lige blevet stor nok til, at den ikke bliver spist af de 2 store. Så nu er den altså kommet herind. Så det sprøjter altså en del af de her fisk. Det her, det er en rødhalet malle, der kommer her. De må rent faktisk også godt få lidt af det kød her at spise, hvis de er hurtige nok. De er nemlig lidt langsomme, sådan nogle maller. Det var en lille, der fik en mere, ja, det var godt. Der er altså bare knald på, når de spiser, ja. De her arapaimaer, de er faktisk af mange kendt som det levende fossil, fordi det er faktisk et af de ældste dyr, vi har på jorden. De har set sådan her ud i over 150 millioner år. Den her fisk, den så også sådan her ud, dengang der levede dinosaurer på jorden. Så gammel er den. Og det kan man se på, at de har en meget primitiv hale, og derudover så har de altså også meget, meget lange og meget tykke skæl. Det minder lidt om et panser. Og de her skæl, der er faktisk en lidt sjov historie om dem, fordi indianerne, de indfødte nede i Sydamerika, de bruger de her arapaimaskæl til neglefile. Så når de har fanget sådan en stor fisk her, så er der jo kød til rigtig mange mennesker. Og der er masser af mad i sådan en fisk, men de bruger altså også skældene. Fordi skældene, dem kan de altså lægge til tørre i solen, og så bliver de så hårde, at man rent faktisk kan file sine negle på dem. Og derudover, så bruger de faktisk også skældene til at lave smykker af. Og der er en legende, der siger, at hvis man har sådan en halskæde på, der er lavet af arapaima-skæl, så bliver man usynlig, og så kan man gå igennem vægge. Det kunne være sjovt at prøve det en dag, men vi har altså ikke fået testet det endnu. Nu kommer der lige en malle her. Skal vi lige prøve at se, om den er hurtig nok til at få lidt her og spise? Måske? Nej, den er ikke hurtig nok. Det var slet ikke hurtig nok. Nu bliver den til gengæld spist af den der runde store fisk, der svømmer rundt derinde. Og det er faktisk en piratfisk. Det er en stor sort piratfisk, der svømmer rundt der. Og nu ved jeg godt, at det sådan lige umiddelbart måske godt kunne ligne lidt en byseudgave af en piratfisk, fordi den er så kæmpe stor. Men de her piratfisk, de er faktisk vegetar. Så ude i naturen, der lever de altså af nødder og frugter, der falder ned i floden. Så det er det, de spiser.
Men at de så er vegetarer, det har de så bare glemt lidt herinde hos os. Så hvis de får muligheden for at snuppe en fisk fra pejemærerne, så gør de det altså. Og her kom en malle igen. Det var så mig, der var for langsom der. Hvad skete den her? Jo. Ja, men de er noget langsomme. Er der forresten nogen, der ved, nu det maler dem her, hvad det er for nogle lange tråde, der stikker ud fra hovedet på sådan nogle maller? Det er faktisk ret sejt. Så sådan nogle maller her, de ser ikke ret godt. Men til gengæld så har de de her lange tråde, som faktisk både kan bruges til at føle med. Men udover det, så sidder der altså også smagsløg på dem hele vejen ud. Smagsceller simpelthen. Så det er faktisk lange tunger, kan man godt kalde det. Så de kan simpelthen smage med dem, finde ud af, hvor er der mad henne ved de her tråde. Og de her smagsceller, de fortsætter simpelthen hele vejen ned af siden på fisken og helt ud på halen. Så sådan en malle her, den kan altså smage med sin hale, om der er mad til stede nede i den anden ende. Og det er altså rigtig smart, når man ikke kan se så godt. Der kommer et lille her. Haps. Oj. Hvad er det, hvor? Der er faktisk en ting, der er rigtig, rigtig sejt ved de her pejmager. Der er en ting mere, som der er helt unikt for pejmagen. Og det er simpelthen, at hvordan er det nu med fisk? Kan de trække vejret på land? Kan de trække vejret heroppe i luften, ligesom vi kan? Nej, det kan de ikke. De har ikke nogen lunger, ligesom vi har. De har nemlig gælder i stedet for. Så det er sådan, de får ilt, så ventilerer de vandet, og så får de ilt på den måde. Men pejmagerne her, de har simpelthen gjort noget rigtig, rigtig smart. De har nemlig udviklet en primitiv lunge. De har udviklet deres svømmeblære. Alle fisk har en svømmeblære, som er sådan en lille lomme med luft, der ligger inde i fisken. Og det er den lomme med luft, der ligesom holder fisken oppe i vandet. Man kan sådan, fisken kan regulere indholdet af luft, alt efter hvilken dybde den befinder sig på. Det er lidt indviklet, men i hvert fald så har pejmagen udviklet sin svømmeblære, så den kan simpelthen trække vejret op ved overfladen. Så en gang sådan hver 10. til 20. minut, så kan man altså se de her pejmager lige svømme op til overfladen, og så tager de altså lige en mundfuld luft. Simpelthen fordi, at de har en primitiv lunge. Og det er rigtig, rigtig smart. Fordi når man er sådan en stor fisk som pejmagen, og man ligger og svømmer rundt nede i Amazonasfloden, hvor der lever rigtig mange planter, som også har brug for ilt, så er det altså ikke sikkert, at der altid lige er nok ilt til sådan en stor fisk som pejmagen. Så derfor har de altså udviklet den her smarte, primitive lunge. Der kommer en piratfisk igen og sluttede den. Så nu har vi kun 3 fisk tilbage. Vi ser om den lille, den også kan nå at få en. Nej, nu filmer den der om bagved. Kom her foran. Nej, det var godt. Hvem skal have den sidste fisk? Hvem skal vi prøve at give den til? Skal vi prøve at se, om den her den vil have den? Den skal pejmageren have den. Hvad synes I? Hvad siger du? Ja. Du får den her. Skal vi gøre det? Haps. Sådan der. Så fik vi både rovfiskene. Tak fordi I ville være med til det. I må meget gerne blive og spørge dem. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så skal jeg nok blive her lidt. Men ellers så må